Vi skal nemlig ikke have den ekstra risikotillæg. Vi skal ikke have det ekstra dækningsbidrag, som en stor entreprenør skal. Og det kommer projekterne til gode. Jeg siger jo ikke, at man skal erstatte hovedentrepriser og totalentrepriser med os eller vores lignende slags rådgivere. Men jeg siger, at der er en eller anden øvre grænse, hvor det ikke er nødvendigt at bruge de store kræfter på at håndtere sager til 40-50 millioner kroner. Det er ikke nødvendigt længere. Der er bedre værktøjer. Nu skal du høre, jeg har lavet en slide, som du lige må bære over med. Men det fortæller, det øjeblik, du har de her værktøjer fra kontrakten der, og du putter dem ind i BIM og får skabt de forskellige kontroller, men ikke kun kollision og konsistenskontroller, men kombinerer det til at tværfagligt få struktureret alle risiciene med alle entreprenørerne. Den får du lagt ind der, og så kan du faktisk spå om, hvor meget projektering der mangler. Og når du kan spå om det, så kan du finde ud af, hvor mange ekstra arbejder vil der komme senere. Det gør, at der kommer et overblik over, hvordan budgettet vil lande, og så vil det ikke overskride. Overskrider det, jamen så aldrig forfærdeligt, kun marginalt vel, inden for det tilladelige. Og det er altså rigtig vigtigt. Derfor skabe den her budgetgaranti. Jeg ved godt, at det er utrolig svært at gøre det der, som vi siger der. Fordi vores processer er så sikre og afprøvet gennem 21 år, at vi kan sige, hvis du har de her opgaver til 40-50 millioner, som er under tærskelværdien, ved du hvad, hvis den går over dit budget plus 10%, så giver vi noget af vores honorar tilbage til sagen. Og det gør vi, fordi det fortæller, at vi tager et medansvar. Vi er ikke bange for at tage det medansvar. Vi har dyrket det her i mange, mange år, så derfor er det sikkert. Og det ønsker vi, at du skal tro på, og det er derfor, vi kommer med det budskab. Vi får ikke brug for de 10%. Vi får ikke brug for at betale noget fra vores honorar. Det er i hvert fald, hvad vi mener. Nu er vi så gamle i går, så det er ikke noget kommercielt sniksnak, det her. Det er baseret på merit, og det er baseret på kompetencer. Og vi ved alle fra branchen, at hvis det kan lade sig gøre at styre FE og dokumentere tingene, så fungerer tingene meget bedre. Vi ved også godt, at dokumentation